Har du set nyheden om Supergirl? Supermans kusine? Bekræftet. Vi vil gerne have hende her på Superhelteskolen. Hun vil være enestående. Enestående? Det troede jeg var. Jeg vil have, at du overbeviser hende om at starte på Superhelteskolen. Barbara Gordon arrangerer samtalen. Samtalen er klar. Og højtalerstikkene skal i her. Hej, Supergirl! Wow! Wow! Jeg er så glad for at tale med dig. Jeg har hørt så meget om dine fantastiske kræfter. Og du har noget... En lille... Ups. Red dagen, alarmen! Jeg forstår. Måske kan vi tale sammen i morgen. Supergirl, jorden er blevet mobil. Jeg kan tage dig med. Det er den perfekte måde at se, hvordan Superheltskolen virkelig er. Der er statuen af Superman. Din fætter er stadigvæk Superheltskolens største student. Med dine kræfter får du sikkert også en statue. Mig? En statue? Se det lige for dig. Wonder Woman, kan du lige vente et øjeblik? Selvfølgelig. Det er et røveri! Op med hænderne! Hjælp! Giganta, sæt ham ned! Et superskurkebankrøveri. Sjovt! Jeg sagde, sæt ham ned! Okay, du bad selv om det. Åh, nej! Hvordan har du lært det? Udvidet gribologi. Det er et valgfag. Hey, lad være! Rengøring på Griffin Avenue. Nå, men så jeg håber virkelig, at du vælger Superhelteskolen, for jeg vil elske at se dine superkræfter i aktion. Mig i aktion. Det vil man nok helst iagtage bag 6 tommer skudsikkert glas. Surprise! Nå, mine herrer! Hvad skal det til for? Du besejrede din første superskurk. Og du kom på forsiden. Se. Tillykke. Flot klaret, Wonder Woman. Lad os få gang i festen! Tak fordi du overvejer Korrogar Akademi. Placeret i rumsektor 1417 er Korrogar din destination for højere uddannelse langt. Kære rektor Roller. Superhelteskolen er stolt over at kunne meddele, at månedens helt er Supergirl. Yeah! Præget fra planeten Krypton er Supergirl en af jordens nyeste superhelte. Jeg elsker den måde, Supergirl fik sine kræfter fra vores sol på. Så planteagtigt. Den tøs har en særlig evne til at gøre en dramatisk entré. Supergirl hjælper altid med at klare ærterne. Supergirl, månedens helt. Det er Wonder Woman. Hey, vil I have noget med fra kantinen, inden den lukker? Vi har et stort udvalg af madvarer. Supermadkage! Den lækre, lækre quinoa, Mette. I en blomkålsmeringskåbe. Vi har kun et stykke tilbage. Kage. Hvem gider det? Min hjerne siger, brug ikke varmesyn på dine venner. Men min mave siger, kage. Wow, rigtig godt skudt. Tak. Det er noget, jeg arbejder på, og snart skal jeg arbejde mig igennem den kage. Det
Det går jo kære amok! Vil ikke stoppe! Kan ikke stoppe! Du har ret. Kom her. Som et kendt pigebarn engang sagde, lad mig spise kage. Og det, flokosværikaner, var endnu en episode af Harleys Quinn-nyheder med Harley Quinn. Vi ses næste gang. Lois Lane rapporterer live om den hotteste nye trend, Harley Quinn. Alle vil være som Harley. Selv kaffe og kuttecaféen rider med på Harley-bølgen med en smoothie Quinn. Er Harley blevet berømt? Bare det ikke stiger ind til hovedet. Af banen! Her kommer der en celebrity. Harley-feberen er eskaleret. Til Harleycon! Hvem som helst kan blive Harley Quinn. Hvem som helst? Der er kun én autentisk Harley Quinn, og jeg beviser det. Hey Harley fans! Gør jeg klar til en kæmpe prank? I elendige efteræber har spoleret min prank! Det er mit job som superhelt at redde jer fra jer selv! Harleyficering er fortid. Fra og med i dag er det eneste, jeg vil vlogge om, kedelige gamle sukkerfri cupcakes. Harleyfeberen er overstået, og Metropolis er atter normal igen. Næsten. Er du okay? Ja, Wondi. Hellere være på toppen, end at have en hær af efteræbere. Jeg har hørt, der var cupcakes. Bagt med kærlighed. Og kaboom-slik! Superhelteskolen er stolt over at kunne meddele, at månedens helt er... Det er mig, Harley Quinn! Den måde, Harley klarer tingene på, er... unik. Ups! Hun er virkelig... kreativ. Jeg har lavet frokost. Vegetar lækkert. Mine planter. Harley er en sjov ven. Skør og sjov. Glitterbombe! Nej! Harley Quinn. Månedens helt. Helt alvorlig. Hvorfor så alvorlig? Haha, ikke mig. Jeg har brug for sjov nu. Juhu! Sådan skal det være. Wow. Så det her er den nye Batjet. Yep, den her lille skat kan det hele. Skal vi prøve en tur? Frøken Batgirl, du må ikke flyve uden flyvetilladelse. Er du klar til din flyveeksamen? Yeah! Boom! Flyver klar! Din første opgave er at dreje til venstre ved bygningen. Ikke noget problem. Det er en blæret dag for en. Okay, mindre problem. Din næste opgave er en red dagenøvelse. Fang skurken på skolens område. At redde dagen, mit speciale. Ups. Lad os afslutte med en landing. Hvad skal jeg gøre? Mine flyvervenner. Måske kan de hjælpe mig med at øve. Thank you.
selv hele vejen hen til en eftersidning for at flyve uden tilladelse. Tja, nu har du tid til at læse op til din næste flyvetilladelsesprøve. Superhelteskolen er stolt over at kunne meddele, at månedens helt er... Zoom ind her og afpixeler der. Batgirl! Ja! Batgirl og Pink kan noget med dimser. Ligesom den måde, hun pippede Wondys skjold op på. Der er intet, der går hendes detektivnæse forbi. Jeg har det! Den sidste superfood cupcake blev spist af... Harley! Der fik du mig. Hun har måske det perfekte sigte nu, men da hun var en lille pige, kunne hun ikke engang ramme sin egen mund. Far! Batgirl, månedens helt. Jeg er så spændt på at være din tines partner, Katana. Jeg tror, jeg forstår reglerne, men kryptonianer er ikke just sportsfolk. Det er tennis, og bare rolig, du klarer den. Det vigtigste er, at du er super hurtig, super stærk og har vilde reflekser. Det er det, vi skal bruge for at vinde mesterskabet og tage AC med hjem! Nyd synet for sidste gang, Katana, for det her trofæ er vores! Woohoo! Yeah! Bare gør som mig, Supt. Forresten, besøg siden mellem 3 og 5, hvis I vil se AC, efter vi vinder den. Boom! Undskyld. Begyndernæver, bare rolig. Fløj hun bare? Ikke så hurtigt, dobbelt der, tvillinger. Hvad? Os? Vi gik os bare en lille tur i parken. Og tasken rendte ind i os. Det er det bedste, du kan. Sav-S! Undskyld, jeg virkelig vandt, AC. Supes, du er måske ikke en super tennisspiller, men du er en ret fantastisk superhelt. Ja! Åh, jeg elsker også dig, Frankie. Hvem er en god plante? Det er du. Du er en god plante. Ja, du er. Åh, Ivy, det er jeg ked af. Undskyld, Frankie beskyttede bare. Han kunne ikke gøre nogen fortræd. Han er økologisk. Medium sødmælk? Faktisk, Steve, så sagde jeg skummet mælk. Nå, jamen, jeg er ked af det. Ivy, du er nødt til at styre din plante! Kraftig industriel ukrudtspray. Bisboy, hvad skal du forestille at være? En bladlus. Langsom, men sikkert vil den plante blive min. Okay, superhelte. På 3, 1, 2... Stop! I må ikke skyde. Han er ikke ond. Han er bare vokset ud sådan. Hør, der har vi det. Katana! Fedt. Er det stadigvæk dig? Åh, Frankie. Det kilder.
Superhelteskolen er stolt over at kunne meddele, at månedens helt er Katana. Katana ved, hvordan man trancherer. Jeg elsker hendes kreative stil. Hæftig mode. Katana er altid god til at give en hånd med. Hjælp! Evner, stil, uselvisk. Katana. Månedens helt. Batgirl, vi er lige ved at blive sat af ude på Bøgelandet til vores afsluttende prøve i udvidet overlevelseskunst. Burde du ikke læse op? Jeg skal nok klare mig, Ivy. Jeg har et alt muligt bælte med masser af gadgets, en overlevelsesapp og orakel. Du ringede. Elever, I skal ankomme til det angivne rekognosceringssted inden solnedgang for at modtage en bestået karakter. Batgirl, så er det din tur. Boom! Udvidet overlevelse i gang. Velkommen til junglen, orakel. Det er ikke kun sjov og ballade. Bare rolig. Vi skal nok få det sjovt. Hvilken vej er nord? Ikke i stand til at lokalisere trådløst signal. Stadig ikke noget signal. Nå, i det mindste er jeg stadigvæk dig og et bælte fyldt med gadgets. Wow! Åh, nej! Orakel? Hallo? Note til mig selv. Når man opfinder moderne teknologi, så sørg for, at det er vandtæt. Det er derfor, jeg er et hundemenneske. Fantastisk, Batgirl. Du består. Hvad skete der med dig derinde? Takket være din inspiration, kom jeg i kontakt med nogle super naturkræfter. Jeg tror også, du var i kontakt med noget giftsumak. Mand! Frost. Månedens helt. Frost bliver månedens helt. Før mig? Jeg kan slet ikke... Red banelam! Af banen, den klarer jeg. Wow, wow, hey, hey! Giv mig alle pengene, og stik mig en omgang kålchips. Jeg redder dig, borger. Kyssetøjet! Jeg giver op! Gårdtyv, og stjæl aldrig igen! Hey! Ingen generer min ven Steve Trevor og slipper afsted med det! Harley? Det var den udspekulerede kats idé! Fra dig, borger! Cheetah er her! Hvordan nåede Cheetah herhen så hurtigt? En fjernbetjening? Wow! Min remote? Jeg mener, den remote, som jeg aldrig har set før. Batgirl, hvis du trykker på den grønne knap ved robotten, som jeg ikke har bygget, sikkert slip mig. Hey! Vent! Lad mig nu redde dagen. Kom nu! Salomon Grundy angriber et plejehjem. Kom så! Ja, ja. Helt sikkert. Vi stoler ikke på dig, Cheetah. Virkelig? Det var ikke engang mig dengang. Fint. Så redder jeg selv dagen. Salomon Grundy. Født på en mandag. Hjælp! Det er godt, jeg har en pacemaker.
Solomon Grundy ville bare recitere dig til hjemmets vis, hvad du kan aften. Okay, gå bare. Jeg tager dig næste gang. Man kan alligevel ikke være månedens helt uden et publikum. Superhelteskolen er stolt over at kunne meddele, at månedens helt er Frost. Ja! Frost er vanvittigt klog. Omkredsen fås ved at gange diameter med pi, som cirka er 3,141592. Hun har et rigtigt køligt overblik. Ja! Ja! Køl ned, knæk! 5358979383. Og angående bekæmpelse af superskurke, får hun aldrig kolde fødder. Frost, månedens helt. Tag din kappe på og